Ja. Ja, mit navn er Ole Møgdal, hverken mere eller mindre. Ikke Svend Pænt eller Jørgen Møgdal, men Ole Møgdal. Jeg vil gerne have, du husker det. Jeg håber, du er stolt af dig selv. Nå, hvad mindre med det? Ja, jeg håber virkelig, du har fået det, som du vil have det. Ja, hvad tænker du på? Ja, jeg er brødren Olsens personlige manager, og jeg har en hønerpluk med dig i den anledning. Nå, hvad tænker du så på? Må jeg spørge min ting, hvad har de to flinke fyre faktisk egentlig gjort da? Hvad for nogle flinke fyre? Brødren Olsen. Jo, du snakker med nogle brødren Olsen. Hvad prækker du om? Nej, men du har ødelagt deres muligheder for en fortsat stor karriere i udlandet. Hvad er det for noget æble her på? Nej, det her, det drejer sig om det store Melodi Grand Prix i lørdags. Nå. Og jeg har fået rapporter om, at du har stemt ikke mindre end 1700 gange, altså 1700 gange via din sms, på Save Your Kisses for Me med Brotherhood of Man. Hvad for noget? Ja, og det var netop lige nøjagtigt de stemmer, der gjorde, at brødren Olsen ikke kom med i finalen. Jo, Michelle, du stemte på nogle brødren Olsen. Hvad er det for noget dumt prik, jeg på? Brotherhood of Man. Brotherhood, min bare røv, siger jeg bare. Hvorfor gjorde du det? Jo, kraftemmer, du stemte på nogen. Hvad er det for en original mand at ringe på den moderen? Jeg har kraftedemmer, der hverken stemt på brødren Olsen, og som jeg tror, jeg så. Nej, du har ikke stemt på brødren Olsen, det er det, jeg siger. Du har stemt på de andre. 1700 gange. Jeg har overhovedet ikke stemt på nogen som helst, men hvad er det for en original der? Hvem fanden biler du da ikke ringe på den måde, han? Prøv lige at høre her, det er jo Danmarks Radio, der siger det. Og de taler jo altid sandt. Ja, de kraftedemmer fuld af løgn, mand. Hvad er det for noget pis? Der er jo rundt mig, der hverken stemt den ene eller anden større, ikke? Nej, men det er altså din skyld, at brødren Olsen ikke triumferede at komme med i finalen. Men derimod fik bare røv og trut i, ikke? De manglede nemlig blot 1698 stemmer i at komme i finalen. Hvem snakker jeg med? Det vil jeg godt og jeg kan godt fortælle dig, at Noller har været utrøstelig lige siden. Jeg vil godt vide, hvem jeg snakker ikke med. Ikke engang en svart svalakirstårte kan trøste ham. Og hvor er vi så hen? Nu vil jeg godt vide, hvem jeg snakker med, for det her, det skal males til politiet. Ole Møgdal! Ja, og det telefonnummer, ikke hvad er det? Ikke Svend Bent eller Jørgen Møgdal, men Ole Møgdal, det vil jeg gerne have, du husker. Og hvad er det for... Hvor kommer du fra? Ja, jeg ringer jer på deres manager. Jamen, Og nu har du altså ødelagt en kæmpe karriere for brødren Olsen. Hvad er det for noget dumt prik? Jeg har kraftedemmer, der hverken sms'er eller noget som jeg helst. Jeg har også rapporter om, at du har talt dårligt om Olsens. Overfor alt og alle, og brugt ord som møgøer, spasser og fupbrødre. Og jeg sagde det? Det har du gået og rundt og sagt, ja. Og du konsekvent refererer til deres skønne vindermonologi som Fly on the Wings of Lort. Men hvor er vi henne, må jeg nok spørge om. Du skal da være patriot og stemme på de danskere. Ved du hvad? Du kan stoppe af fingeren skrot op i røven. Det er det ikke også land at høre på, for jeg har overhovedet hverken sendt sms'er eller noget som helst på det der. Nu, 1700 sms'er har du sendt. Hvor meget? 1700. 1700 sms'er har du siddet og sendt lørdag aften. Nej, det var jo kraftedt, mand, til du. Hvad? Nej. Du er landsforræder, kan man godt kalde det. Fra hvilket nummer er der sendt sms? Hvad for noget? Fra hvilket nummer er der sendt sms? Hallo? Fra hvilket telefonnummer hvorfor går du op i falset? Hvad siger du? Hvorfor går du op i falset? Ja, så hvad telefonnummer er det sendt på? Nej, nu må vi jo holde sammen, ikke? Det. Ellers bliver det jo bare Johnny Logan det hele, ikke? Kan du nu lige fortælle mig, hvad telefonnummer er det blevet sendt på? Har du øvrigt hørt, at Johnny Logan, han skal kun optræde med benskin? Kan du så fortælle mig, hvad telefonnummer er det sendt på? Hvad for noget? Hvad telefonnummer er det? Nej, jeg har fået det fra Danmarks Radio. Ved du hvad? Det, jeg prøver at fortælle dig, er, at Johnny Logan kun optræder med benskinner, fordi Jørgen Mylius flere gange... Godmorgen, Røg. Hvad?